Vi skal nu i gang med noget konditionstræning for dig, der har et moderat funktionsniveau. Vi illustrerer det ved hjælp af gang, hurtig gang, stavgang og trappetræning. Det er vigtigt, at du får trænet det her hver dag, og når jeg siger, at du skal træne 30-45 minutter, så kan du godt gøre det, at du kan dele det op i bidder, men kun hvis du har behov for det. Du må meget gerne træne hele perioden, 30-45 minutter, men hvis du synes, du har behov for det, så er det 10 minutter af gangen af minimum. Det er fantastisk vigtigt, at du får trænet din kondition. Det konditionstræning kan gøre for dig, er, at det faktisk kan nedsætte dine symptomer på Parkinsons sygdom. Det kan også forebygge, at du får livsstilssygdomme, såsom hjertekarsygdomme, knogleskørhed, sukkersyge type 2 og demens med videre. Og det er fantastisk vigtigt, at man ikke også får en livsstilssygdom oven i sin Parkinsons sygdom. Det er en dårlig kombination. Det, som træning også vil gøre ved dig, det er, at den påvirker din hjerne rigtig meget. Når du træner det her, så sker der en øget blodtilførsel til din hjerne, og der dannes stoffer oppe i hjernen, der beskytter dine nerveceller oppe i hjernen. Du kan gøre det forskellige områder også. Hvis du vil gøre det ude i skov, i en park, så gør du bare det. God tur. Vi er nu i gang med vores konditionstræning i forhold til dig, der ikke er så vant til at træne. Det er vigtigt, at du stille og roligt kommer i gang med at gå, og så kommer op i tempo efter en 5-10 minutter. Hvis du har en gåtur på 30-40 minutter, som vi anbefaler, så brug 5-10 minutter på at komme op i det tempo, du gerne vil. Og det tempo, det er jo Borg-skalaen, hvor du ligger på 14-15. Det er snakkegrænsen, man kan høre på din, hvis du siger noget, at du er udfordret på stemmen. Du kan så, når du har arbejdet et stykke tid, bruge 10 minutter på at lave noget hurtig gang. Du kan godt lave hurtig gang, lidt langsommere gang, hurtig gang, langsommere gang. Sådan så du går fra lygtepæl til lygtepæl, eller hvis du er i en park, fra bænk til bænk. Det er ikke så vigtigt, om det er kort eller langt. Du kan også veksle imellem dem. Det er ikke noget problem. Det er fantastisk vigtigt, at du arbejder med din holdning. Det vil sige, at du kommer frem med brystet, og du får armsving, venstre ben og højre arm følges ad, og man kan virkelig se, at du får dine armsvinger med, og du har lange, seje skridt. Så god tur! Vi skal nu i gang med vores konditionstræning via stavgang. Den intensitet, vi vil arbejde på, er den samme, som vi lige har beskrevet i forhold til gang og hurtig gang. Når man bruger stavgang, så har man sådan nogle stænger her, og sådan nogle sikkerhedsgjorde, eller hvad man kalder sådan nogle, dem bruger vi ikke. Fordi af sikkerhedsmæssige årsager, så hvis man kunne være så uheldig at falde, så vil man faktisk have mulighed for at brække håndledet i forhold til det. Så vi bruger dem bare uden. Højden på sådan en stavgang er her. Vi viser det lige ved venstre ben frem, højre arm frem. Så skal det være under 90 grader. Så man kan bruge kraften fra sine arme, når man går. Du prøver lige stille og roligt, og så bruger man gangmønstret. Ja, stille og roligt. Ikke for hurtigt. Ja, sådan der armene ind til siden. Ja, godt. Så kan man, hvis for at få noget rytme på, kan man gøre det, at man kan ligesom sige skub, skub. Så når man bruger armene, så signalerer man det til hjernen. Skub, skub. Ja, og langsomt her. God holdning er også vigtigt. Op med brystet. Ja, skub, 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 skub. Er det godt? Så vende. Stor vending, ligesom vi har arbejdet med i nogle af de andre videoer. Ja, godt. Og lidt hastighed på. Ja, godt. Og en tur mere. Stor vending. God holdning. Armene ind til siden. Skub, skub, skub. Brug kraften i armene og gode, lange skridt. Det her det er også godt for i forhold til din gangfunktion og for indøvet det gangmønster, som når man er Parkinson kan være lidt udfordret med.
Vi skal nu videre med trappetræning. Jakob, du skal op. Stille og roligt. Kom sikkert i et tempo, du synes er okay. Op. Rytme hele vejen op. Stille ned igen. Godt. Du kan eventuelt lige markere en kort pause, og så op igen. Trappetræning er godt at bruge. Man kan, hvis man bruger lejlighed, bare ryge op og ned på etagerne. Men du kan også, når du er ude og gå din tur, hvis der er en bakke eller noget i en skov, som du også kan bruge, det er lige så godt. Det vigtigste er at få pulsen op. Sikkerhedsmæssigt kan du bruge kalenderet, hvis du udfordrer på balancen. Nu viser vi det her med tre gange, men du kan jo bare gange det op, hvis du synes, at du ikke er udfordret nok. Og hvornår du udfordrer, det er, når du rammer snakkegrænsen i forhold til borgskalaen. Nu har du trænet din kondition, du har været godt forpustet, så det du har gjort nu, er, at du har forebygget livsstilssygdomme, og du har trænet din hjerne på en rigtig god måde. Vi ses i den næste video.